Ja, vi er undskyldt, vi har tekniske problemer før til del 1, så nu laver vi del 2, som skulle gå meget bedre. Så kom så, Soldado, vis hvad du er til. Skal lige finde ham først, så er det et stykke tid. Men, Han er sjældent. Vi fik Marco Rossi i del 1, hvis I har følt med i den. Ja. Og vi fik også Podolski i ham. Ja, så ikke noget at råbe hurra for, men det var da fint nok. Røg så meget værd, han kan komme op til 10.000 coins. Ja, har vi set. Men nu vil vi gerne se en Team of the Week eller Team of the Season snart. Jeg synes, vi har brugt rimelig mange penge på det her. Så nu må Soldado snart tage og dukke op, så bliver sur. Nej, bliver soldater, vi er døde alle sammen. De findes ikke mere. Soldater er udgået. Ja. Og jeg var så undskyld, hvis jeg holder den her video lidt Du skal jo ikke skævt. undskylde, mand. Det er jo bumser. Fordi at... Prøv at se. Undskyld For igen, dreng. helvede til, hvad jeg sagde. Kom morgen. Hey, du holder videoen fucked. Det kan godt være. Kom nu, soldater! Hjælp os lige, drenge. Både de soldater fra, der gjorde jeg det. Tak skal jeg. Vi har ikke hørt Lad med. os se, hvad I får. Det er vildt. Jarvis, han er okay med Jarvis, han er okay. Han er Hvor er det okay. vildt. Han er ikke noget at Fitness. jeg kan den ikke. der, nej, den prøver på byttebunk. Og den, nej, den er lort, der skal være til, fra CM til CM, så er det da godt. Men til byttebunk. Også den der fitness der. For den bliver solgt for 2.000. Sygt brød. Resten sælger vi bare. Ja. Ja, vi har fået en koreaner, Skal du Ching ramme der Jarvis eller noget? Nej. Det er sgu ikke noget. Han var ellers 91 år. Han er dårlig ellers. Kom nu, drengene, mand. Skal jeg kun Startet have 3 eller 4 pakker tilbage nu? Ja. Det er noget lort, der. 3 pakker. Vi har ikke fået et skidt. Jeg har fået røg, men jeg har ikke fået nogen time eller noget. Nej. Kom nu, soldater, vis hvad du er til. Luk øjnene. Fernandes. Skød. Der er en formation dernede. De der, de skal også i byttebunk, de 2 kontrakter der. Store kontrakter. De sælger vi lige til 500. Og jeg må meget gerne skrive til os på den her, når vi laver komme ind på YouTube, må meget gerne skrive, hvad er jeres, hvordan I får gode kort. Og så giver I pakker der. Så giver I mig den gratis, mand. Hvordan I gør det, når vi åbner pakker. Hvem er jeres forbillede? Vi har Soldado som vores forbillede. Lige nu er det ikke fantastisk godt, men vi håber det bliver bedre her til sidst. Det plejer det at være. Han plejer lige at skyde op med noget godt her til sidst. Så lad os se, hvad han lurer til. Fordi vi gider altså ikke sætte den der video op, hvis der ikke snart kommer noget godt. Kom nu. Sådan der. Kom så. Soldado for helvede. Vis nu, hvad du duer til. Kan vi ikke se noget? Nej, kan jeg heller ikke. Djæver! Det kunne du godt se. Ej, man, hvor er det svinsk. Der er... please, den er fra CM til CM. Det er alle færdigheder. Ja, men den næste... Nej! Jo, det kan bruges. Ja, de der 2, der de skal ind på bygningen. Hvor er det her bare en dårlig pakkeåbning. Det må vi være ærlige at kende. Jeg troede, du sagde, at han var god, ham soldat. Ja, det plejer at være. Jeg fik 3 timer til sidst. Ja, den har de fattet. Nej, det tror jeg ikke, de har. De vil gerne lige høre den en gang mere. Soldater, kom så. Sidste pakke. Ej, så nu vi lige 5.000 pakke sidst. Og så er der mere helt sprøjt i det. Bukatist. Jeg smadrer noget. Vi har spildt 80.000 coins. For nothing. Olli, du ved, hvad det betyder, ikke? Ja, der er så der der 5.000. Kom så. Team of the season. Team of the season. De er seje! Ja, Ej, nu lukker du røven, mand. Jeg tror, det var det på den der video. Nu har jeg en tur med det, og jeg har spildt 80.000. Fuck ud! Så ser vi lige en reaktion her. Hvor glad er du for at miste 80.000? Ja, jeg hammer dig ind, hvis du ikke snart lukker røven. Jeg tror, det var det på den der video. Håber, I vil like den, folk. Jeg ved godt, det ikke var den bedste pakkeåbning, men over 5.000 likes, og vi laver en ny, så laver vi mine penge, fordi der er jeg lovet ham. Så tak for den her gang. Skud mod.